Hej og velkommen til den her lidt underlige blog. Nu også hvor jeg lige har fundet lys, så lige kunne stå lidt udenfor. Det er fordi nu her, du undrer dig sikkert nok over titlen, men forklaringen kommer jo, hvis du ser hele bloggen. Men det er fordi, at nu her, når jeg er kommet så langt nu i sådan selve min udvikling, som sådan, hvis man kan sige det sådan, fordi nu her de sidste par år har jeg jo ikke ligefrem været så fedt for mig. Men til de nye, der er kommet til kanalen, så er det kort og langt i, at min kæreste igennem næsten 5 år, hun døde i september 2011 af nyrecancer. Og siden da har jeg også kæmpet med at kunne blive normal igen. Og der har jeg så haft forskellige kanaler i håb om, at jeg troede, at nye roller eller nye filosofier eller sådan noget, det kunne være vejen frem. Det har så også hjulpet lidt kortvejs, sådan lidt af hvert, så jo, jeg har haft nogle forskellige kanaler igennem de sidste par år. Men den her kanal, det er faktisk den kanal, jeg vil bruge til at bygge mig selv op, samtidig med, at jeg også bygger kanalen op også. Fordi at nu er jeg jo så kommet så langt nu, sådan så jeg begynder at have en rimelig god, eller sådan føler, at jeg har det sådan rimelig godt i min hverdag. Uden at jeg sådan har mere sådan mere byde på som sådan. Fordi jeg savner jo selv de gode gamle dage fra den gang, hvor folk de kan huske hyggen. Men selve hyggen, han er jo sådan set væk, fordi jeg er jo ikke den person længere. Jeg har jo forandret mig temmelig meget. Og så har jeg jo så nået til det punkt nu, hvor jeg så har søgt en eller anden form for hjælp til at få struktur på min hverdag. Og der er også mulighed for, at jeg sådan kan komme til gruppesamtaler og andre forskellige ting, også sådan så også kan begynde at lære og være i nærheden af mennesker. Fordi det er også noget af det, som jeg også har kæmpet meget med igennem de sidste 2 år, det er social fobi. Og der er jo kommet så til nu, at jeg jo sådan sagtens sådan godt kan acceptere mennesker sådan rundt omkring mig, men det er ikke på sådan et naturligt plan. Altså, fordi jeg jo altid har levet ret solitær. Og så det med, hvor jeg så er kommet til nu, sådan hvor jeg sådan står nu, så går sådan meget lidt at tænke over, jamen, hvem er jeg? Og hvad er det, der identificerer folk til, at jeg er sådan? Det går jo sådan meget at tænke over, fordi jeg har lige pludselig bare mistet tråden med, hvor man siger, hvem er jeg? Og hvad er jeg? Altså for eksempel, nu har jeg altid været glad for bilspil. Altså det vil de folk, der har snakket med mig og haft kontakt til mig i gymnasiet mange år. De vil helt sikkert også sige, at jeg er jo helt vildt glad for selv bilspil. Men det er bare som om, at jeg sådan har tabt tråden lidt med, hvad jeg kan lide at sidde og spille. Så at, det er sådan lidt gået lidt i gang med nu, også ved, hvad jeg også er ved at lave med de der random play. Og det er jo så også som regel det spil, jeg har købt via Humble Bumble. Fordi det er der også mange gange, at man får nogle rimelig gode spil med til max $6-7, ikke? Det er omkring 30-40 kroner, så. Og der er der også mange gange, at der er et par gode spil med os. Og det er faktisk også det, jeg bruger de der random play til. Det er også for at lige finde ud af, jamen, kunne det her måske være et spil, at jeg eventuelt kunne lave et par flere videoer med, eller jeg eventuelt kunne have lyst til at sidde og spille. Og finde ud af, hvilke genre og stile, jeg så måske fremover vil kunne sidde og spille. Fordi det er jo ingen hemmelighed om, at det vrimler jo ikke så meget med selve gode racingspil. Det gør det jo desværre ikke. Og skulle der være noget vingesus og sådan noget der i selve mikrofonen, så også fordi, at det så også blæser en smule, men jeg synes ikke, jeg kan høre så meget i ørerne nu her. Så jeg er sådan ved, og jeg har også gået og tænkt på, om jeg ikke skulle prøve at sætte mig ind i Civilization 5, fordi det er også et ret storslået spil. Fordi at man kan jo lige så godt begynde med de genre, som man aldrig nu sådan rigtig selv har brugt særlig meget tid på, fordi det måske ikke lige har været en selv. Men ellers så går jeg meget og tænker over, hvem jeg er, og hvad jeg i det hele står for, og hvad min filosofi er, og kort sagt det hele. Jeg føler fuldstændig som om, at man har samlet en masse blanke sider i en bog, som bare venter på at blive skrevet.
det er jo så sådan, at jeg går og har det nu her for tiden. Altså en totalt blank side, som lige mangler at blive skrevet. Så jeg har alligevel en smule arbejde, før jeg sådan rigtig sådan føler, jeg er helt, fordi selvom jeg føler, jeg har ro, når jeg går over den grænskov der, og der har jeg fundet ud af, den rute, jeg går, den er imellem 3 og 4 kilometer. Og den går jeg samtidig 2 eller 3 gange om dagen. Så jeg vil sige, at rent psykisk går jeg faktisk og føler mig sådan set ganske udmærket i forhold til, hvad jeg ellers har gjort. Men jeg har så stadigvæk det der med, som om jeg føler, at der er et eller andet, der mangler, før jeg er helt 100% hel som menneske igen. Og der er jo stadigvæk også mange ting, jeg synes skal lære. For eksempel det der med, hvordan man eventuelt håndterer mennesker. Det er jo så sikkert nok også derfor, jeg har haft problemer med mine forskellige venlister. Fordi jeg sådan altid har tænkt på, jamen, hvis jeg ikke rigtig kan bruge det til noget, jamen, hvad skal jeg så bruge det til? Altså, det er som om, jeg kan mærke, at jeg ændrer mig meget for tiden, uden at jeg sådan rigtig ved, hvad eller hvorfor. Men jeg har temmelig meget at lære, det vil jeg da ærligt være ved. Og man kan jo sige, at der er jo selvfølgelig folk igennem tiden, der selvfølgelig er på enten sure eller mukken over, fordi man har slet den fra selve en venliste. Nu har jeg altid gerne haft det sådan med selve en venliste. Der er jo en grund til, hvorfor det hedder en venliste. Fordi altså, jeg vil sige, at personligt set, jamen, hvad skal jeg for eksempel med 10 eller 20 mennesker, jeg aldrig nogensinde spiller med, aldrig nogensinde snakker med, og overhovedet ikke har noget til fælles med, jamen så er det jo rigtig nogen grund til, at vi har hinanden på for eksempel venlisten. Jeg kunne godt se det dengang, da jeg var kendt som Hyggen, at det måske betød meget for nogen at have mig på venlisten, fordi så kunne de blamere sig over for deres venner og så videre. Den side kan jeg godt se i dag, men jeg har problemer med at se den. Dengang jeg prøvede at få Hyggen op på, hvad den var engang. Og det var så også derfor, jeg simpelthen valgte nu her, inden jeg så oprettede den her kanal. Det var simpelthen, og planen var simpelthen, at jeg simpelthen ville starte fuldstændig forfra, uden at jeg reklamerede for kanalen. Og den har faktisk også fået en ganske fin start. Og der ser jeg så også igen med, hvor svært det kan være at starte en YouTube-kanal op, og specielt nu, hvor muligheden er blevet mindre og mindre på selve YouTube. Men altså, jeg har et link til min profil på Steam. Du er selvfølgelig velkommen til at adde mig. Og jeg skal i hvert fald gøre det bedste, hvad jeg kan for, og hvad kan man sige, bruge en venliste på samme måde, som for eksempel du gør det. Fordi at jeg har jo set inden for de sidste par år, at jeg har jo kørt tingene forkert. Altså, jeg har manglet en forståelse for hvordan folk fungerer i normal forstand. Lad mig sige det sådan. Så jeg vil sige, at jeg arbejder hårdt med mange af de ting hver dag. Så at du er jo selvfølgelig du er selvfølgelig meget velkommen til at adde mig på Steam, hvis du nogle gange har lyst. Fordi jeg har jo Black Ops 2, og jeg har Modern Warfare 3, så der er jo mulighed for, at vi kan sidde og spille lidt en gang imellem. Og så kan du jo altid få min Skype, når vi skal sidde og spille, for jeg har det bedst med, når man sidder og snakker, når man sidder og spiller. Fordi ellers så vil det jo føles, det er bare som en ganske milde multiplayer, og så er det nærmest ligegyldigt for mig. Fordi jeg vægter det højere, at jeg kan sidde og spille med dem, jeg sidder og snakker med, i forhold til, hvis jeg bare gik ind i en lobby i for eksempel Call of Duty-spil og bare spilte med folk. Jeg vil sgu hellere sidde og snakke og hygge sammen med folk, som jeg sidder og spiller med. Ellers så har jeg svært ved at sidde og spille multiplayer. Så er det jo nærmest ligegyldigt, om det så er i FIFA, eller om det er i Half-Life Deathmatch, eller hvad det nu er. Bare man sidder og har det sjovt, så er jeg ligeglad, hvilket spil det er. Sådan har jeg sådan set altid haft det, fordi bare så længe man kan have det sjovt med, når man sidder og snakker med folk, jamen, så er jeg ligeglad, hvilket spil det er. Altså fuldstændig selv, fordi selvom jeg ikke har en kejne interesse for selve fodbold, enten hvis spillerne de skal bæres fra banen, fordi så er det der, sporten begynder. Nu er jeg jo selv gammel fan
af selv ishockey fra gamle dage, hvor man måtte slås. Så på den konto synes jeg ligesom, at fodbold er en smule kæle, men det er nogle fede mål, de laver en gang imellem. Ingen tvivl om det. Altså, det er sgu mange gange utroligt, hvad de kan lave med sådan en læderkugle der. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du har set den her blog. Og skulle der eventuelt være spørgsmål, jamen så er du da selvfølgelig velkommen til at skrive en besked til mig her på YouTube. Eller skrive en kommentar, og så skal jeg da selvfølgelig prøve at besvare det så godt, jeg nogle gange kan. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej.